I højhuset nede ved pladsen sprang Charlie ud og kom i kistekassen. Han lå der bare som en blodplet på jorden. Aha, han er bare forloren, sagde en mand og gik forbi, mens han tænkte ind i: Gud, hvor er det dog tankeløst. Men hvad fanden, nu er der en mindre arbejdsløs. Se på Charlie, han slog sig ihjel. Se på Charlie, og pas godt på dig selv. Se på Charlie, han slog sig ihjel.